Vær hilset, kære mennesker, så har skydækket fortaget sig her i Barcelona, og solen skinner, og jeg føler mig lidt kirkelig i dag. Så jeg sætter kurs mod La Sagrada Familia og glæder mig til at vise den smukke, smukke bygning der med malerier på facaden. Og så op på de to altaner, der har de intet mindre end et helt træ stående. Meget cool. Se lige der, der er altså også nogle balkoner, som er frem i verden. Kan I se, hvor fine de er? Sådan snoede og ornamenterede. Der er altså nogen, der har gjort så umage her. Der sker lige en ændring i planerne, kære mennesker. Den kirke, jeg refererede til før, den er der. Og den har jeg faktisk set, da jeg var her for nogle år siden. Kan du lige tanke om det, så toppen? Så det gider jeg ikke. Så nu vender jeg om igen og går et andet. Nå, nu skal I høre. Resten af planen i dag, det er at spacere efter solskinnet. Og det var en god sætning, hva'? Gå efter solskinnet, og så se, hvad der viser sig undervejs. Den vil løbe ind i et dansk bogstav og et dansk ord. Det var da meget hyggeligt. Den her lille smøge ved jeg ikke helt, hvad er, men den åbenbarede sig, da jeg tilfældigvis kiggede til højre. Og så tænkte jeg, der skal jeg lige ind og se, hvad det er for noget. Man tror simpelthen, det er løgn. Den her lille café spiste jeg på med min søster, da jeg var her for 4 år siden, tror jeg det er. Og i går så gik jeg og tænkte på, hvor 17 var det nu, den lå henne. Den var så hyggelig og rigtig god. Og så er jeg lige gået forbi den. Den er jeg altså virkelig glad for, jeg fandt. Tænk helt tilfældigt. Og nu skal I lige se det fint lille miljø, der er. Se igen med de der flotte, flotte grønne planter. Og helt smalt er her, så der er ikke meget sol. Men ej, se, i det her billede der er der bare alt, hvad jeg elsker ved den her del af verden. Fine altaner, vasketøj på altanen. Fin lille gadelampe, og så er det her jo simpelthen så smalt, at man næsten kan røre den ene væg til den anden. Morskæben fortsætter. Bipolar mode. Jeg ved ikke, om det er helt så heldigt et ord. Den vil nok ikke så godt gå på dansk i hvert fald. Bipolær. Er det ikke sådan, der staves bipolar her? Hvor søde mennesker. Jeg tror simpelthen, det lykkedes mig at få stillet min kirkelige lyst i dag. Nej, se her. Jeg ved ikke, hvad det er for en kirke, men der er i hvert fald noget flot noget deroppe. Noget, jeg virkelig godt kan lide ved katolske kirker, det er det der med at tænde lys. Og så er de altså meget flotte, de der glas. Arrangementer. Det kan I nok ikke se specielt godt, men det er meget, meget smart. Jeg træder ind i sådan nogle store rum her, så er det første, jeg tænker altid. Sikke en kæmpe fest, man kunne holde herinde. God karma i kirken. Så nogle gange ikke så må man tage sig til hovedet. Jeg er i en by med det mest fantastiske mad. Og så er jeg alligevel formået at blive så sulten, at tanken om at skulle sidde et eller andet sted og vælge imellem alle de der små tapasretter, det gider jeg simpelthen ikke. Så har jeg købt ting af stedet for. Godt, så skal I se. Her har vi det berømte madmarked i Barcelona, grundlagt af den unge herre der på væggen. Og hvis man kigger på torvehallerne i København og street food i Aarhus, så ser det ud som om, de har kigget fint her og fået inspiration. Sjov blanding af det mest kunstige, man kan forestille sig, til alverdens delikatesser, til dejlige, dejlige, friske grøntsager, og så er der selvfølgelig en masse kød og ost. Er man glad for at se på mennesker, så er der virkelig, virkelig gode chancer for det her. Det er nogle søde små mini-spejlæg, der er på toppen der. Og så er der ellers herrer i udklædning, kan jeg se. Og så er der kød i lange vaner. Så kære mennesker, nu er klokken 5 her i Barcelona, og solen er ved at gå ned. Og jeg skal herind på The Mandarin Oriental for at drikke afternoon tea. Det er nemlig noget, jeg elsker. Jeg har trampet rundt her i Barcelona hele dagen. Dog afbrudt af en lille middagslur på en bænk i solen. Så det har været en skøn dag, og har jeg så meget at kigge på. Men nu glæder jeg mig til at komme ind og opleve det her, som skulle være fantastisk lækkert. Det er meget lækkert her, men de har haft gang i en eller anden form for duftperson, så man er lige ved at omkomme af kunstig lugt. Men man må trække vejret gennem munden, ikke? Det har jeg simpelthen fejlvurderet, det her. I mit hoved så afternoon tea, det er, I ved, sådan med scones og, I ved, sådan den britiske måde at gøre det på. Men det er det ikke her. Her der har man bare afternoon tea, så er der nogle sandwiches, man kan vælge imellem, og nogle og så selvfølgelig te. Så det var ikke helt, jeg havde regnet med, men nu spiser jeg lige her, og så ser vi, hvad energien siger bagefter.
Til gengæld så har jeg nogle flotte orkideer. Se, de er meget flotte, ikke? Det er en meget sjov idé, synes jeg, det der med at putte grene i bunden af sådan en høj vase, og så placere orkideerne ovenpå. Så er der også nogle fine vaser herovre, der uden noget i. Nå, ja. Vi kan vist lynhurtigt blive enige om, at der ikke er ret meget afternoon tea over det her. I hvert fald ikke forstået på den traditionelle fasong. Jeg har brugt vintertiden på at google lidt, så i morgen, der skulle den gerne være der. Hun er sød, min lille tjenerdame her. Hun kunne godt se, at jeg så lidt forundret ud. Så nogen lige givet mig chance for at kunne bestille nogle andre ting. Og så jeg var sådan, nej, det var ikke sådan afternoon tea. Og så kiggede hun sådan på mig på den måde, hvor man kan se, det har hun bare hørt. Det fik mig til at tænke på, hvor pisse irriterende det er, når man ikke har nogen indflydelse på beslutningerne, men man er den, der får alle konsekvenserne af beslutninger. Det tror jeg, de fleste, der har været ansatte, kender noget til. Jeg er sikker på, at hun har stået i den situation. Det kunne jeg se på hende. Ja, det er selvfølgelig en antagelse, men det virkede sådan. Fordi når man skriver afternoon tea, så tænker folk, at du... Nå, anyway, jeg har så besluttet mig for, at vi går tilbage til den café, jeg fandt i morges, som jeg har prøvet med min lillesøster for. Fordi selvom jeg har meget, meget stiligt her, så kan I se, at det har også relativt tungt. Og måske kunne det være meget sjovt for os alle sammen at kigge lidt på noget spansk liv. Og det der bare er med de der spanske menukort, der er så meget at vælge imellem. Og jeg ved godt, de er ideen i det der tapas. Men jeg kan aldrig finde ud af, hvad jeg skal vælge. Så det kan være, at jeg må lave nogle meningsmålinger her på Instagram, så må I hjælpe. Det med afternoon tea var altså ikke noget hit. Til gengæld, hvis man godt kan lide guld og spejleffekt og sort, mat sort, så er deres toilet. Nå, jeg er simpelthen ikke nogen madeventyr. Jeg endte med at spise præcis det samme som i går. Jeg er træt, så jeg kunne ikke lige, jeg havde ikke energi til at finde på noget andet. Til gengæld så har jeg bestilt en dessert, og nu er det jo sådan et helsested det her. Så tingene indeholder ikke gluten og sukker og alle mulige ting, men jeg tænker, det må jo indeholde et eller andet det her, ikke? Men det er altså en chokoladefondant, og jeg er meget spændt på en helsechokoladefondant smager. Den ser jo utrolig lækker ud. Oh, nej, I se. Det blopper ud her. Nu skal jeg jo skynde mig at smage. Ja. Det smager, som om der ikke er sukker i. Den smager faktisk ganske udmærket. Så nu skal jeg en kop te, og det ser jeg så hjem i seng og sove. Det har været en lang dag. Dejlig dag.